Frygten for han lurer igennem alle husets vægge. Jeg trodser min frygt og sidder nu og skriver. Om aftenen hører jeg stemmer. Jeg hører trin. Skridtene slæber hen ad gulvet. Og når jeg lukker øjnene, kommer skridtene nærmere. Det er som en skikkelse, der går igennem en dør. Det har gjort siden jeg var 3 år gammel. Jeg er 15 år nu. Jeg vokser op i en familie, hvor vold er dagens ret. Og angsten for min far er banket i min krop. Den kryber langs væggene. Væggen, der bærer døren, så min far vil komme ind om aftenen. Jeg vil sige, at jeg ikke har lyst, at jeg ikke vil mere. Derfor har han lægget sin hånd på min mund, så ingen vil kunne høre min smerte, mit skrig og så voldtage mig. Når han er færdig med mig, vil han sætte sig på min lille søsters sengekant og tage hende op til sit skød. Gør du det også ved hende, vil jeg spørge. Så rejser han sig op, tager hende med ind i soveværelset. Jeg har så ofte hørt min far sige, hvis du siger noget, vil jeg slå din søster, din mor og din elskede hund, og til sidst slå dig ihjel. Mor ved ikke noget. Far er så god til at manipulere med folk. Hun ser til fra sidelinjen uden at have en idé om, hvad der foregår. Når nogen kommer for tæt, så flytter vi. Det er derfor, jeg ingen venner har. Jeg ved alligevel, at vi snart skal flytte igen. Jeg troede i starten, at det var normalt, at det var noget, alle familier gjorde. Min far sagde, at det var noget, alle fædre gjorde, fordi de elsker deres piger. Men det slog mig. Mine venners fædre slår ikke deres mødre, og de elsker ikke deres børn på den måde. Det er nu gået op for mig, at de gør de ting, far gør med mig. Og des ældre jeg er blevet, des klarere står det for mig, at det, der foregår hjemme, er ikke normalt.